Onsdag den 10. juni, der åbner Danish Agro Messino i Røstofte dørene, og det gør de, fordi de indvier et nyt værksted. Det gør vi jo, fordi vi godt vil vise frem for kundekredsen her øst for Storebælt, at vi har lavet en sammenlægning af de 3 afdelinger, som vi havde til en afdeling. Det vil sige, at vi har stadigvæk nogle akutværksteder i syd og nord, men vi har et centralværksted, helt nyt centralværksted, som er indrettet her i Røstofte. Og så har vi et stort centrallager, som også er i gang med at blive indrettet her i Røstofte. Og det vil vi gerne vise frem for kunderne øst for Storebælt. I forbindelse med, at vi sammenlægger lagerne til et stort centrallager her i Røstofte, jamen så skal der jo noget flere folk til, og der skal noget mere plads til. Så derfor så har vi indrettet nogle nye arbejdspladser her. Kombination af, at vi har trukket dem her til, som var i Sakskøbing og Mørkøv. Og så har vi ansat 2 nye også indtil videre, så at vi har sådan et control center, hvor man kan komme i kontakt med os og komme og hente tingene eller få dem sendt i en effektiv distributionsaftale også. Og det er ikke kun personale, I udvider med, I udvider også med kvadratmeter på lageret. Det gør vi nemlig. Det her det er det gamle værksted, som bliver lavet om til en vareindlevering og til et større reserveslager. Det er et helt nyt værksted, det vil sige, det er en hal, som blev bygget i 2022, og den blev forberedt til at tage i brug til værkstedet, og det er så det, vi har gjort nu. Og hvorfor er det, man laver den her form for omstrukturering på Sjælland? Jamen, det er der kun et svar på. Det er udviklingen hos vores kunder. På den måde, altså færre større kunder, det går rigtig hurtigt. Der er kun et svar på, at når der bliver færre kunder, så bliver der også færre postkontorer. Og det, der så er vores opgave, det er, at når vi får lavet sådan en stor afdeling her, at vi så også er i stand til at servicere kunderne, som bor længere væk, i form af mobil service og i form af, at vi effektivt kan sende reservedele frem og tilbage. Så man kan sige, at det er en beslutning. Hvis jeg havde været privat maskinforhandler i dag også, jamen så havde jeg helt klart været nødt til at gøre det samme. Det er en rationel beslutning med baggrund i den verden, vi lever i.